Shake, shake, shake the room. Boom, boom. Shake, shake, shake the room. Boom. Shake, shake, shake the room. Så er det tid til en kort update fra mig. Det er fredag. Jeg har lige set Brianovic, min gode ven Brians, vlog for i går. Hvor han fortæller om, at jeg kommer på besøg hos ham i dag. Og det gør jeg også sammen med hans anden gode kammerat, som jeg også kender, som hedder Kim. Og jeg tror, vi får en skidehyggelig aften. Og der fortalte Brian, at han havde ikke rigtig noget sprudt. Så det fik så jeg sgu da lige. Så tror jeg, vi får en fed fest. Stop nu alt det klipping der, for satan. Jeg bliver rundtosset oven i hovedet. Men op til Brian, og det er sådan set det fredag, skal gå med, ud over det. Så nu vil jeg hoppe i bad, tage en skjort på, tror jeg. Lille frække skjorte. Og så vil jeg køre derop, og så tror jeg faktisk, at jeg drikker mig i hegnet derop. Crasher på en sofa. Det er lidt min hemmelige plan. Forresten, så vil jeg godt rose dig, Brian, på min vlog i dag. Du skal have kæmpe stor ros, fordi at den torsdagsudgave, du lige har lavet, den har simpelthen givet mig så meget godt humør, og jeg har lyst til at lave alt muligt fis og ballade. Og så gider jeg alligevel ikke, fordi det skal være en kort vlog i dag. Den skal bare lige briefes. Jeg vil ønske dig en god fredag. Fortæl, at det her i weekenden, der regner jeg med, at jeg skal ned på Club Black, eller det skal jeg, i Herning. Så du er velkommen til at kigge forbi på lørdag. Kl. 24 åbner dørene. Plus 18. Så hvis du er over 18, så er det bare super. Så kan du komme ned og hygge dig. Der bliver en masse sjovs bas, det er jeg sikker på. Men ellers så ligger jo igen den rimelig åben. Det kan være, at jeg tager til bilmesse i Fredericia. Der er noget Fast and the Furious Car Show. Det kan også godt være, at jeg tager ned til det. Men det er ikke sikkert. Det tror jeg næppe. Men nu. Bad. Skæg. Kør også, Brian. Kan du holde dig lækker? Boom! Tak fordi du kiggede med på det her afsnit af min vlog. Husk at besøge mig inde på Twitter. Twitter.com/cdrastro. Eller på Facebook. Facebook.com/drastro. Vi ses i morgen.